Hey, jeg vil lige se, hvad den har spist. Det er vigtigt, når man skal fange flere fisk, og vide, hvad de har spist. Så lægger jeg et snit herop under gældelågene, lige ved gælderne her. Det, der er så smart ved det, det er, at man tager fat her bag hovedet. Og så kan man rykke alle indvoldene ud. Og det, der er vigtigt, når man renser en fisk, det er, at der ikke går hul på den, der ligger der. Nu gik der hul på den. Nej, det gjorde der ikke. Den der, det er galleblæren. Den kan godt få kødet til at blive rigtig grimt. Sådan. Så skal vi lige have alt blodet herud af ryggen. Der sidder nogle hænder. Så har vi den i hovedet. Så renser vi med saltvand. Saltvand, det er godt. Det gør, at den holder sig frisk i bilen også. Så du ikke kommer hjem med en most bagagerumsørred. Vi kan se, den er flot laksefarvet i kødet. Meget smuk kødkvalitet der er på den her sølvblanke fisk. Meget smuk Mariager fjordørred. Fra Vive Bugt. Fra Vive Bugt. Det er ligesom det skal være. Så lægger vi den lige her. Den er fed.